internet og EM-fagtigheder og svømmeemner, til videre 23.66, og så er det også værd at bemærke, at den danske julerekord, den videre 24.10, vi kan høre tilbage med Sten Andersen. Den har jo ret forskellige skivande, så vi kan have en julerekord om. Og man går efter kraftigt her til EM på formiddagen her. Det giver vintertid til Rasmus, 23.74, så har vi Lasse Dan, 25.33, og tid til Kasper Jonsen, 26.02.